Well, fuck. I've been doing. Stop back with it. Oh my god. Ah! Stop! Eller jeg fucking giver Amanda! Hvis du stiller dig foran det der lava og klikker Q, så får du en gratis Diamond Big Axe. Det er altså ikke noget. Nej, du skal have din pickaxe i hånden, så bliver den lavet op til et Diamond Big Axe. Ah. Det er nok, det er nok. Jeg har en mere. Tror vi godt. Lidt med det. Jeg skal lige have den her blok med. Fucking mother bloody fuck big! Ah! Det er mig, der er frisk i dag. Jeg har ikke så fan, man. Jeg har 11. Hvad the heck? Jeg skulle have nedkomt det her, man. What? Oh my god. Oh my goodness. I am here. Au, for helvede, man. Ja. Chris, jeg har en gave til dig her. Malte, prøv lige at komme over og kigge en gang. Prøv lige at komme over og kigge her. Prøv at komme herover. Åh! Oh! Du var ikke særlig godt, men... Hvad skete der?